Willkommen zu einem Video von meinem Kanal. In der ist es von einem Paar. Dann habe ich Lipgloss, gar noch selber. Der nächste ist gekippt. Der nächste ist gekippt. Okay. Dann geht das dann her. Das ist gut, lass mich schauen. Aber dann, wie ich flamme, wie gut. Så længe tilbage, og nu er det 5 minutter i jeres liv. Som det første, gør jeg det her. Flot. Så tager jeg to af de her, for man skal nemlig bruge 3. Nej. Hold lidt til. 1, 2, 3, 4. Men jeg skal bruge 4 af dem. 4 ting af dem. Og så tager jeg den her. Ligger. Så tager jeg den her. Den skal man kun bruge 1 af. Og ligger her på. Så lader vi nemlig skubbe dem ud. Det er smart. For nu skal jeg komme. Og så bruger vi den anden af dem. Så er det på her. Og når vi har gjort det. Fuck, jeg har gjort det omvendt. Flot. I skal sådan her. I skal få gøre sådan her. Knappen skal sidde lige der. Godt. Så tager vi den her. Lige her. Og så er det på. Nej, der er vi ikke endnu. Så tager jeg den sidste også her, og sætter på. Også her. Så den ser sådan ud. Og så tager jeg de her på. Når jeg har taget de her to på, eller de her tre på, tager jeg den her på her, og så er den sådan meget færdig. Så skal jeg skubbe den ud. Bum, bum, bum. Og der kommer nogle videoer, fordi, ja, der kommer masser af videoer på kanalen her. Så har vi også lige min butterfly-kniv, som jeg skal vise jer. Det er den første butterfly-kniv. Jeg er super god til den. Så kan vi se. Jeg er gang den eneste af dem endnu. I dag vi skal til mormors fødselsdag for. Min far så lige der. Far, er det jeg skal til fødselsdag? Ja. Okay. Det var den første butterfly-kniv. Jeg kommer den anden. Den skulle lidt federe. Og så. Der er faktisk kopper på. Den er meget bedre til. Det var også den, vi lavede sidst. Og nu skal jeg lige vise, at den skulle sidde. Sådan her. Så I må lige gå ind og lave den op, hvis den så er forkert. Så bum, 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 bilum. Så bum, så er den færdig. Så. Det var for den her video. Husk at give et like og subscribe. Ses.